så skal drømmen til at gå i opfyldelse. Vi skal ud og køre markrace. I den der. Er den tændt nu? Den er tændt nu. Den er i gang. Hjælp mig, Jakob! Hvor var det fucking uhyggeligt, mand. Jeg var så sikker på, at jeg skulle dø. Hver gang vi kørte op over den der, så tænkte jeg, nu bælter vi. Nu er det slut med mig. Jeg ved ikke mere, hvad, om jeg skal glæde mig, eller... Nej, det ved jeg sgu ikke, måske. Nu prøver vi. Yeah! Fuck, det var sjovt, mand. Det var så grineren jo. Må jeg prøve? Ja, fandme gerne. Fuck, ja tak! Det er min våde drøm, det her. Den vådeste af dem alle. Er den i første nu? Ja. Vi prøver. Jeg er lidt chokeret. Altså, Jakob er fra København, og han kører bil, som om han aldrig har været andre steder end på en markræse. Jeg skal have mig sådan en. Det var det sygeste overhovedet. Og okay, jeg havde lidt jord i halsen. Hvis jeg kører markræse i stedet for at være på internettet, så behøver jeg ikke internettet. Jeg havde dødsangst herop til, så jeg tror, jeg hopper tilbage på Instagram i en fart. Jeg skal op igen lige om lidt. Yes!